Der er ikke rigtig nogen, der ved det. Men siden jeg blev skilt for 14-15 år siden, har jeg altid fejret nytårsaften med lidt oksekød sået rundt om maven. Jeg ved ikke hvorfor. Måske er det en form for haven? Når jeg har været badet ud på eftermiddagen nytårsaftensdag, tager jeg kødet og sorte fast om maven med noget gasebind, jeg køber ned i Matas. Det er en dejlig følelse, den der følelse af kold oksekød mod min bare mave. Det gør mig tryg. Jeg elsker simpelthen at gå til nytårsfest med oksekød rundt om maven. Hvis jeg sagde det til nogen, ville de sikkert synes, det var noget mærkeligt noget. Det synes jeg nu ikke. Godt nytår.